er det. Og nogle hunde lærer du bare enormt meget af, og andre opnår du fede resultater med. Ja, helt enig. Men det handler rigtig meget om, lige meget hvilken hund du har valgt, hvordan du som træner er indstillet over for hunden. Ja. Om du kan nå at læse den og sige, okay, jeg ved, at jeg personligt rigtig, rigtig gerne vil løbe agility, og jeg synes, det kunne være så fedt, at vi nu her, når den bliver 12 måneder, kunne løbe en bane med den. Men rent mentalt er hunden der ikke. Ja. Så kan man tilsidesætte sine egne behov, fordi resultaterne er jo noget, vi gerne vil opnå. Hunden er skide ligeglad. Ja. Alle de der fine bånd og så videre. Som ellers er flotte. Ja, ja, men altså hunden er ligeglad. Det er mere, om der er godbidder som præmie, så kunne det måske være okay. Ikke? Men man skal tilsidesætte det der personlige behov for at løbe en hel bane og kunne kigge på sin hund og sige, okay, den har faktisk behov for de her små detaljer. Ja. Og det var også det, du sagde med din træning og dine kursister, at det kan være svært at få folk til at forstå, at du skal nørde med det her teknik lige her, for at du kan nå til resultatet. Ja. Men det er vigtigt at kunne være så kritisk over for sig selv og sin hund, og kunne tage det på det punkt for at opnå resultatet.